Og ja, godmorgen til jer, og velkommen til en ny video, en vlog. Noget jeg ikke har gjort mig i et godt stykke tid, og jeg har sådan stille og lovligt fået lysten og motivationen og idéerne tilbage til at lave vlogs, så jeg tænkte, hvorfor ikke lige give det et skud. Nu fik jeg også lov til at bruge min brugskamera, så hvis kvaliteten er lige lidt extra sharps, så er det derfor. Jeg havde sådan en A6000. A6000, og han har et A6300, så kan det sgu gerne være en lille smule bedre. Og nu hvor det er morgen, så tænker jeg bare, at vi starter med at lave noget morgenmad. Det tænker jeg, at det bliver en proteinshake og så bare en banan. Jeg har fået drukket min banan. Jeg har fået drukket min proteinshake, og nu skal jeg til at spise min banan. Proteinpulveren. Overraskende god. Det er en af de få proteinpulver, jeg nogensinde har prøvet, hvor jeg ikke skulle holde mig for næsen, når jeg drak den. Og det er min bog, der er det altså. Der er det plus rigtig mange, eller plus min hånd, men der er det rigtig, rigtig godt. For størstedelen af dem, jeg har prøvet, der skulle holde mig for næsen, og de smager bare elendigt. Og vi har en rigtig dejlig dag foran os med rengøring af køkken. Vi skal have vasket noget tøj. Det skal vi selvfølgelig også træne. Det føles lidt mærkeligt. Nu har jeg ikke vlogget meget, meget lang tid, så det føles lidt som om, man ikke har mødt en person i lang tid, og man gerne vil sådan catch up og sige, ej, der er sket så meget, skal jeg ikke snakke med det? Det må vi gøre løbet af dagen, så det ikke bliver et klip på 8 minutter, hvor bare fortæller alt, der er sket. Det vil også være lidt kedeligt, så nu skal jeg lige rydde op hurtigt på mit værelse, så det ikke ligner lort. Så tror jeg, jeg begynder på køkkenet, og så skal vi lave små lektier. Nå ja, endnu flere super fede ting. Ja, så vi har en halvkedelig dag foran os, men med præservation, vi kan lave det med nogle sjove, underholdende tiltag i videoen. Sjove transitions, mig der er dum, alle mulige skælde ting. Det skal nok blive rigtig hyggeligt, så mange tak fordi I klikker ind i videoen, og jeg håber I får en rigtig dejlig dag, og nyder resten af videoen. Som I nok kan se, så trænger der til at blive gjort rent. Nu hvor vi er blevet færdige med oprydning på værelset, så tænkte jeg lige, at jeg lige hurtigt vil snakke en lille smule om de her. Jeg skulle lige have fat på dem. Det her er nogle straps, nogle. Jeg er bare lidt god til grammatik. Nogle straps fra strapit.eu. Og jeg kan lige hurtigt få et look af dem. Det er sådan en single loop strap. Sindssygt god kvalitet. Og den der jeg har brugt de sidste par dage nu, de er spitse gode. Det må der komme med en Q&A, en konkurrence med, så holder jeg ind på min, også på min YouTube, men også på min Instagram, det står i description, så holder jeg derinde, og så kan I måske vinde et par straps, eller et par straps over et program. Den video er ikke sponsoreret af straps.eu. I kender sikkert det alle sammen. Man vil gerne have tiden, skal jeg gå lidt hurtigere, som sagt tidligere, jeg har en masse kedelige ting, jeg skal have gjort. Så nu tænker jeg lige, at vi speeder tiden lidt smule op. Og det gør vi ved at knipse med pegefingeren og tommelfingeren på min venstre hånd. Er I klar? Og stop. Godt, nu har vi fået lavet de flyses. De fleste ting, vi skulle have lavet i dag. Vi har vores tøj rent tørt der. Vi har fået taget køkken, som vi også fik set meget, meget hurtigt. Og det eneste, vi har fået gjort, det er lektier. Dem laver jeg senere efter træningen. Så det, vi gør nu, det er at lave en form for sen frokost. Det bliver bare noget pasta eller ris og noget hakkeoksekød. Og så vil det være pyrk op med. Så har jeg også fået en del kalorier inden jeg tager til træning. Jeg har fundet ud af, at virker utroligt godt for mig i forhold til mine træninger. Tidligere jeg trænede rigtig meget om formiddagen, efter kun ét måltid, min mormad. Og så prøvede jeg at træne i løbet af ugen om aftenen, fordi jeg ikke havde mulighed for at gøre andet. Og fandt bare ud af, at jeg har meget mere energi, jeg synes, jeg ser meget bedre ud, det giver også meget god mening. Der er
jeg har langt med at få flere kulhydrater i mig, langt flere kalorier i mig, og ser så meget mere fyldig ud. Så det vil vi gøre for nu af. Træner meget senere end jeg plejer. Nu er jeg bare lige ud og lave noget frokost. Og så slap af. Få mig på, det gør lidt ondt. Jeg kiggede lige på klipsene i morges, hvor jeg vejede mig. Jeg glemte lige at vise, hvor meget jeg så vejede mig. Det blev bare meget fra siden af. 80 kilo flat out, hvilket betyder, at jeg har tabt mig cirka 4 kilo på noget, der ligner 2 uger og 3 dages cut eller underskud af kalorier. Hvilket er, synes jeg selv, en meget fin vægt. Nogle vil sige, at det er meget, men det man skal huske, det er, at i starten, der vidste man altid en water retention, at det er, hvis man har bulket meget hårdt, som jeg gjorde, rigtig, rigtig meget væske, man har i kroppen. Hvis man ikke har lægget et kæmpe overskud, og det ikke har været særlig lang tid, så er ens water retention ikke lige så høj. Men fordi jeg spiste sådan kæmpe overskud, så tør man rigtig meget vand og ophober rigtig meget vand, og det var så det, jeg listede i starten på de første 4-5 dage eller sådan noget. Så cirka 80 kilo lægger vi på lige nu. Taber mig meget stille og roligt. 850 kalorier lægger jeg på lige nu med 185 gram protein, 350 gram kulhydrat og 80 gram fedt. Det vil jeg lægge på lige nu. Masser af mad. Jeg har ofte om aftenen sindssygt mange kalorier tilbage, så det er egentlig meget dejligt. Og så laver jeg slet ikke noget cardio nu. Men jeg træner så kun 5 gange om ugen. Så har jeg flere restitutionsdage og mere tid til restitution, end jeg plejer. Hvilket også er meget rart, nu hvor jeg har en del ting at se til. Så jeg savner at træne 6-7 gange om ugen, som jeg gjorde før. Men, Og så spændende, som jeg er snart færdig med, det er min PT-uddannelse, personlig træneruddannelse, som jeg har eksamen i den 3. december. I dag er det den... Det er fedt, jeg lige skal slå op. Det er den 5. november. 15. november, undskyld mig. Så cirka 2,5 uger, så skulle jeg meget gerne stå til eksamen. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at endelig jeg kunne kalde mig selv personlig træner, ikke bare online coach, som jeg har gjort tidligere. Jeg kunne huske på et tidspunkt, der jeg ved ikke hvorfor, der blandede jeg to sammen. Der troede jeg online coaching også var personlig træning, men det er noget helt andet. Og så regner jeg med, det er i hvert fald min plan, at inden for et år, halvandet år, så på en eller anden måde starte mit eget lille center op måske, og så have personlig træning der i stedet for. Men alt det er fremtiden. Det er noget, der allerede er i gang nu, og allerede er i tankerne nu. Men mere om for det i fremtiden. Hvis I gerne vil høre mere om det, og eventuelt mine idéer og sådan noget, så skriv gerne en kommentar, så laver jeg gerne et lille stykke video om det eller noget. Men ellers, så kommer det i fremtiden, så... Den er på repeat under hele træningen. Og det er det, vi skal afsted til nu, så... Jeg har den her bandit her. Jeg håber, I kan se mig overhovedet, men... Vi skal køre noget overkram, så... Ja, overkram. Ryg, bryst, skulder, arm. Jeg tænker bare, at vi tager afsted. Gud. Det er så meget velkommen til. Vi skal snakke om noget om træning i dag. Det er anden gang, jeg lavede det commentary, så jeg har ikke så meget tid til de første øvelser, så det kører vi. Vi starter med et klostersæt på chin-ups. 3-2-1 hedder klostersættet. Det betyder, at jeg laver 3 gentagelser, 30 sekunders pause, 2 gentagelser, 30 sekunders pause, og så en enkelt gentagelse. Det er en øvelse, jeg har haft en lidt svært ved at skulle adaptere til. Jeg har altid lavet min pull-ups. Det er pull-ups er overhand, og chin-ups er underhand, men jeg har altid lavet pull-ups. Og i starten synes jeg, at den her øvelse var lidt akavet, men jeg synes, jeg har fundet en eller anden form for teknik, der synes, der passer mig, så jeg faktisk kan mærke den i mine lats og mine biceps. Bagefter går vi videre til 4 sæt af 6 med, eller på, en klein barbell press. Her så i første sæt, og det skulle gerne være 82,5 kilo. Sidste sæt, der gik op til 85 kilo, og det er det ene sæt med 85 kilo er en progression for til sidste uge, hvor jeg lavede alle sæt med 82,5 ud over det første sæt, som jeg lavede med 80, så der er progression i det, og det er det, vi leder efter. Efter det skal vi videre til One Arm Arnold Press Superset med Face Pulls, og der lavede vi 5 sæt af 6, eller vi lavede faktisk 5 sæt af 7. Programmet siger 5 sæt af 6, men den progression, jeg lavede, var en ekstra gentagelse på alle sæt i begge øvelser. Så sidste uge, der lavede jeg 5 sæt af 6 med 20 kilo i One Arm Arnold Press og i Face Pulls med 17,5, tror jeg. Og den uge, der lavede så 5 sæt af 7 i stedet for. Og så på den måde, der lavede vi en eller anden form for progression. Ikke verdens største progression, men det er i hvert fald en progression. Det regner med at gøre, da jeg hopper op til 5 sæt af 8 næste uge med samme vægt. Og så ugen efter det, så hopper vi op i vægt i de to øvelser. Og så starter vi forfra på 5 sæt af 6 og måske øger en gentagelse i nogle af sættene. Da det kan være svært at lave progression, jo længere ind i programmet man kommer. Så
Yes, jeg tænker lige, vi kunne snakke om mit split en gang. Jeg har snakket meget, meget lidt om det, men jeg synes egentlig, det er en meget fed måde at gøre det på. Jeg har jo kun, som sagt, 5 træningsdage i forhold til 6 eller 7, som jeg har haft før. Min fokus er mest på overkroppen, og det har jeg nok også gennemtænkt de sidste, hvis jeg har følt med i noget tid. Jeg har altid haft mest fokus på min overkrop, fordi mine ben er overdeveloped i forhold til. Så jeg har en, man kan sige, 2 overkropsdage, og så har jeg en bryst- og rygdag. Og både bryst- og ryg er weak points for mig, så det har deres egen dag, hvor de får, man kan sige, deres største del af volumen. I forhold til resten af er, synes jeg faktisk, rigtig fedt. Så giver vi videre til en masse armtræning. Vi starter med nogle barbell curls, supersæt med one arm overhead extensions. 4 sæt af 8, hvis jeg ikke husker helt forkert. Og her gjorde jeg præcis det samme som i one arm arnold press, supersæt med fixed pulls, og jeg gik bare en ekstra gentagelse op i hvert sæt. Jeg har 27,5 kilo på her, og jeg regner godt med, at jeg kan hoppe op til 30 kilo, da jeg synes, jeg har en del gentagelse tilbage. Jeg prøver virkelig at holde min form strikt på dem her, da jeg synes, hvis man skal lave en eller anden form for barbell curl, kan man lige så godt, altså det er en øvelse, hvor man kan overload en del, så skal man lige så godt holde formen helt skarp, i stedet for at skulle stå og svinge. Ja, der er mange, der står og svinger, når de laver barbell curls. Det synes jeg er giver ingen mening. Det synes jeg egentlig ikke giver nogen mening i nogen som helst øvelser overhovedet. Men i barbell curls synes jeg lige så godt, men hvis man kan overloade musklen med god teknik, så giver det ekstra gains. Så bagefter gik videre til incline dumbbell curls, supersæt med rope push down, så jeg ikke husker helt forkert. Det her øvelse, jeg også føler en lille smule akavet. Jeg ved ikke, om det er den position, jeg sidder i. Jeg har aldrig rigtig lavet øvelsen, så det kan godt være, at den kommer til at føles bedre, som tiden går. Men lige nu, der føles sådan lidt akavet. Jeg føler lidt, at min arm bliver trukket ned. Det giver meget god mening, da jeg sidder på en bænk og lader min arm hænge. Men jeg føler, at de bliver trukket en lille smule ned, så jeg skal bruge min skulder til at positionere mig på. Sæt mig i position. En korrekt position, så jeg faktisk kan mærke noget. Men den føles selv roligt bedre, og det er en god øvelse. Og selvom jeg synes, den er akavet, fordi man kan ikke svække den. Det er kun biceps, der arbejder. Så bagefter går vi videre til, som sagt, noget rope tricep pushdown. Og her har jeg ikke super meget vægt på. Jeg har 17,5 kilo på, hvis jeg kan huske helt forkert. Og som I kan se, der laver jeg den meget kontrolleret. Jeg har virkelig fokus på, at det gør jeg ikke lige der sæt, men normalt kigger jeg enten til venstre eller højre. Og så har jeg min albu præcis det samme sted under alle gentagelserne i hele sættet, som jeg så godt jeg nu kan. Og det føler jeg virkelig både undgår med smerte i min albu, og så bare jeg får meget bedre contraction i min tricep. Så det var det egentlig det. Så vil jeg sige mange tak, fordi jeg klikker nu i toren. Og så håber jeg, at I lyder det sidste lille stykke. Hvis det ryster lidt, så er det fordi, jeg bærer et helt stativ. Og det er pæn heavy as fuck shit, man. Især når jeg har trænet både skulder og arme. Men vi falder med træningen nu. Rigtig god overkropsdag. PR i alle øvelser, tror jeg. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Det kan godt være, det bare var en rep. Men PR nonetheless. Så det var en dejlig, vellykket træning. Jeg tror, hvis jeg regner med at snakke om træning over, hvad hedder det? Træningsfootage. Så jeg tænker ikke, jeg har brug for at snakke om det nu. Men nu skal vi i hvert fald hjem. Lige i bad, tror jeg. Jeg tror, jeg venter med mine sidste klorier til en lille smule senere på aftenen. Bare lige så jeg ikke måske ender med at gå sulten i seng, for det er jeg ikke så stor fan af. Så jeg må spise en aftensmad. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det bliver. Jeg har ikke så meget hjemme, men det finder ud til den tid. Så aftensmad har vi 4 stykker toast med 19 gram leta. Light smør på, 2 hele æg, ca. 65 gram æggehvide, og 3 hele stykker kalkunbacon. Og med det tror jeg faktisk, jeg vil slutte dagens vlog. Det har været meget sjovt at komme tilbage igen. Jeg synes, jeg har haft en masse idéer, og som sagt tidligere, jeg er blevet lidt smule inspireret, lidt smule motiveret til at lave dem igennem. Så hvis I gerne vil have flere af sådan nogle her vlogs, hvor jeg bare, det har været lidt random, altså mange af mine vlogs er lidt random og har ikke rigtigt et emne, men det er mest fordi, det er også selv sådan nogle videoer, jeg selv godt kan lide at se. For hvis jeg gerne vil have viden, så går jeg over på nogle andre kanaler, hvor det kun er vidensbaseret. Så hvis I godt kan lide det her, det har jeg sagt mange gange. Skriv en fucking kommentar ned under, og så husk at like videoen. Hvis I ikke er subscribet, husk at gøre det, og så håber jeg skispe, at vi ses i næste video. Mange tak, fordi I gør sådan her. Two hands on the wrist, trying to lick my dick, prancing down the street, yeah. It's a money conversation, yeah. What's the fucking situation, bitch? What's the sitch? Stop staring at my wrist, yeah. Foo-foo up and down my body, might as well jump off a cliff.
with a fear. Get the idea. Pink flames on the side.